Hvad er nogle af de bedste øjeblikke i dit job som erhvervsrådgiver? Det er helt klart at se, at kunden lykkes med sin virksomhed, vækst og fremdrift. Når jeg ser, at den nye driftsbygning tages i brug, eller at den nye maskine tages i brug, eller når en kunde i sin nytårshilsen skriver på min LinkedIn-profil, at han har Danmarks mest dedikerede bankmand. Vi er selvproducerende i nærenrør, som vi er meget specielle i, og det vil sige, at der findes kun tre firmaer i Danmark, der producerer det i dag. I dag der er LED'en kommet med ind i. Jamen det sidste, vi har lavet med LED, det er jo, vi arbejder meget med kunstnere, og det har vi lige lavet noget til KB-hallen for en, der hedder Via Gulao, hvor vi lavede nogle aluminiumsrør, der var 30 meter lange, hvor vi satte noget LED ind i med 16 millioner farver i hvert rør. Da vi kom over i Arbejdernes Landsbank, der var vi, jeg vil ikke sige en vigtig kunde, men det respekterer os som kunde og hjælper os med de der projekter, vi er i gang i. Jeg sætter pris på, det er, at jeg har en direkte kontakt med Ole. Jamen Ole, han er jyde, så han er stille og rolig og fornuftig at snakke med, og da jeg er en ældre mand, så passer vi jo rigtig godt sammen. Hvorfor er den personlige relation så vigtig? Det er altid vigtigt, at man kan spørge en om råd, og så få nogle fornuftige svar ud af det, og få nogle ting, man kan bruge med det samme. At man ikke først skal igennem alle mulige led, før at man kan komme videre. Hvor ofte taler I med Ole, eller får besøg af Ole? Jamen altså, det er jo som regel enten, at jeg har brug for ham, eller også ringer Ole bare lige for at høre, om jeg stadig er i live, og hvordan det går herude, ikke? Så vil jeg tro, vi snakker sammen 3-4 gange om året. Jeg tror ikke på, at der er nogen steder, jeg vil få den behandling, som jeg får her. Tak for det. Ha' det godt.